Hej igen YouTube, der er sket noget ikke så fantastisk. Ja. Jeg ved ikke lige hvad der skete, men det er en tragedie for mig. Jeg har bygget den her mineterminal, som I kan vende. Det er hvor jeg mener. Lad mig se. Jeg mener vest, jeg mener nord, og jeg mener øst. Så jeg har i alle retninger. De vil nok støde ind i hinanden, fordi jeg laver kryds og tværs. Noget lignende i hvert fald. Den er på easy, det er godt. Så ja. Ja, altså vi fik i hvert fald bygget den. Jeg har egentlig ikke rigtig lavet noget siden på at redigere noget, men det var hele bare væk. Ja, no. Der skills. Kom så med skills. Men jo, jeg fik fjernet det der smulder derved. Så ikke fordi jeg spiller off camera eller noget, jeg har ikke gået bare ned og mine eller andet. Jeg synes bare det var træls at det bare lige skete, og jeg skulle bare lige tænke på hvad det kunne være grunden, og for at det ikke lige skete igen, altså. Men vi har godt en stack med æg. Så er det pumpkin pie time. Ej, jeg ved hvad jeg skal gøre. En kist kun for pumpkin pie. Ingredienser. Bla bla. Har jeg næsten lyst til at lave en lille bidus. Men ja, det kan jeg ikke. Den her. Hvis jeg lægger noget med en anden butski. Ja. Sure. Sådan der. Nu begynder jeg begynder hele tiden at putte ting dernede, det er ikke godt. Burde nærmest bygge en lille tag over eller noget. Bare sådan det ser hyggeligt ud. Jeg får nok rigtig mange æg. Ja. Nå, lad os lave nogle pumpkin pies. Pumpkin pie. Bare en stack. Eller ikke en stack, men mad. Tænker på hvordan jeg kan bygge det her. Jeg ved i hvert fald jeg lige skal have fældt nogle træer. Det er første prioritet. Så er der bare lige ud af jer. Og ja, jeg ved godt vi skal have noget mere organisation på mine ting, men det gør nok i den her episode. Så
Don't fear. Så ja, begynd måske ikke lige så meget ud af cobblestone mere. Og så skal vi også finde en ice plane biome, så vi skal finde diamanter, som vi ikke rigtig sådan fandt, men ja. Og det er sådan sent, at jeg vil godt sådan lige blive færdig med min daglige ting, men jeg tror ikke det bliver dagligt. Jeg tror den kommer ud klokken 1 om natten eller andet. Desværre, YouTuber, den kommer ikke ud i dag. Ja, det går vel nok. Jeg håber ikke det er dommedag for jer. Nej. Det er halv dommedag for mig. I kommer med nogle mods forslag nu, men jeg håber de kommer. Sidste gang sagde jeg egentlig, at jeg vil putte not enough items bare på recipe mode, så jeg kan se hvad jeg kan lave. Altså, jeg kender faktisk de fleste, men ja. Så ja. It ain't happening. Okay, jeg prøver lige den der. Okay, de er sødhens. Hvem vil godt have musik? Ja, det vil I. Og det er engang gået den her kvarteren eller andet. De boller som rotter. Ja. Kom nu. Okay, der var lige 3 element. Jeg skal have en tag over det her. Kom nu, seriøst. Okay, det er alt for mange til at jeg kan lade det gå og spille. Jeg vil lige sådan en her. Skal vi ikke? Så lige nogle seeds, så kører jeg lige nogle. Se, det er 4 baby chickens, jeg vil have misset. Kom op til papa. Jeg fik sådan alle lige. Jeg er rimelig tilfreds. Det vil nok ske igen, men det ser ikke så godt ud. Jeg skal bygge et andet staircase. Hvad skal jeg med landet? Sidste held. Det var en lykke ikke.
Og bum. Ja. Nå. Lad os se om jeg har materialerne til at bygge en storage room. Den bliver altså ikke lige så automatisk. Så vil jeg så lidt lige til Redstone. Så ja. Nej, jeg tror det er fandens til larme element. Lovely. Action. Oh. Og så tror jeg har sådan, der er ikke forskel på en kiste eller en dobbelt kiste eller noget som helst. Så jeg kan bare sådan tage mine goodies. Det regner, og det bliver mørkt. Så ligesom, ja. Og det regner, det er lækker, når det regner. Godmorgen. Og velkommen til en ny dag under regn. Yay! Det er fedt, at man kan så gennem regn. Det er det bare. Det er den vildeste luksus, man kan få. Næst efter en Nutella. Lidt æble til morgenmad. Skader aldrig. Og det fede er, at de ikke kan komme op på dagen, fordi der er lige den der halve blok der. Jeg synes også, jeg skal bygge en tre. Nå. Fordi det er lidt træ. Skiste af planten. Måske her.
så meget græs. Hvor er det væk? Det er en beast, det der. Jeg siger det bare, det er sådan en beast. Man kan ikke engang rigtig sådan se, vi kan bare høre det lidt. Jeg tror det bliver det for den episode. Jeg beklager hvis den ikke var så lang som I forventede, men jeg kan ikke rigtig klare med at have haft en hård dag. Nå, men tak fordi I så den video, og ud at være med, og bla bla bla, og ja. Hvis I kunne lide denne video, vær søde og efterlade en like eller dislike. Og ja, kan I have en fortsat god dag eller nat, eller hvor I er. Og moin. Håber det var lidt, det skal I på det nu. Moin. Perfekt. Moin.